Undskyld. Så er nogen der? Ja, beklager. Den er jeg optaget. Venter du også på nogen? Undskyld. Venter du også på nogen? Jeg venter på... Jeg venter ikke. Men det går vi formodentlig. Ja. Jeg ved bare ikke helt på hvad. Du kan ikke vente uden at vide, hvad du venter på. Jamen... Jeg ved ikke, om jeg venter, eller om jeg bare er klar til at gribe chancen. Men hvis du ikke venter, hvad laver du så her? Jeg sidder her. Jeg er nødt til det.
Hej, der er optaget. Næste afgang om 10 minutter på spor 1. Det var næste afgang 10 minutter på spor 1. Jeg beklager, at den er optaget. Ja, du allerede er her? Ja. Du kan tage til stede? Ja, selvfølgelig. Er du ikke nervøs af den? Nej, ikke overhovedet. Det bliver så fedt. Jeg ved godt nok ikke, hvor længe jeg har ventet på det her. Jeg husker dengang i folkeskolen, Ole. Vi snakkede altid om, hvordan vi skulle ud og kæmpe for fædrelandet og redde hele verden. Glæder du dig? Jo, du skal fandme glæde dig. Der findes ikke noget bedre, end at stå der på marken. Med kammeraterne i ryggen. Og fjenden lige bag dig. Ja, det, jeg glæder mig da også helt vildt. Glæder? Jeg kan slet ikke vente. Jeg sidder og færdiggør det. Jeg har blivet tvunget til at forlade 3 måneder. 3 fucking måneder. Mit liv er i Afghanistan. Og hjemsendelse er en pinefuld og kedsommelig ventetid. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Hold kæft, mand. Lad mig godt nok, at vi skal lade bygge nogle telefoner. Og næste af alt, så er du med den her gang. Kan man også få tid på, at vi kan også tage afsted for en kusten derhjemme. Hvad siger du egentlig til det, ikke? Elisabeth. Ja, men hun gav mig det her valg. Valg? Hvad? Jamen, hun sagde til mig, at hvis jeg tog til afsted til Afghanistan, så ville hun ikke være der, når jeg kom hjem til hende. Og så, det var jo enten at tage afsted, eller blive hende. Det er jo ikke, fordi jeg ikke elsker hende. Det er jo bare... Jeg har jo gået rundt der så længe, og ikke... Jamen, jeg har jo ikke fået udrettet noget. Jeg har ikke fået udrettet noget med mit liv. Jeg blev nødt til at tage afsted. Kommer hjem i uniform og det hele. Så skal hun sgu nok komme andre tilbage til dig. Tror du det? Ja, for fanden. Ellers så... jeg skal have det tæt på min bar. Jeg håber for, at tøserne først ser dig i uniform. Så det er så svært, at jeg skal sige, at det er ja. Nej, men Elisabeth er slet ikke den type. Når hun først har sagt nej. Så, ja, så kommer hun ikke. Du ser godt ud. Ja, du ser godt ud. Ja.
Elisabeth. Hvad er det, du har gang i? Det er så forkert, det her. Jamen, jeg er på vej væk. Ja, det ved jeg godt. Jamen, Elisabeth, hvad laver du her? Det ved jeg ikke. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Nej, selvfølgelig ved du ikke, hvad du skal sige. Det værd med at røre mig. Hvordan kan du... Jeg havde en drøm, Rune. En drøm om en fremtid, hvor vi to, vi var sammen. Jeg havde lagt planer, og så er du bare gået og fyldt mig med falske forhåbninger. Hvordan tror du, det føles, at du lige pludselig en dag kommer og siger til mig, at du ikke længere kan se en mening med dit liv? En mening, Rune? Jamen, det føles vel ikke særlig godt. Nej. Det føles ikke særlig godt at være blevet fyldt med løgne. Og så tager du bare afsted og efterlader mig her. Fordi du ikke længere kan se en mening med det mere. Hvad med mig? Var jeg ikke en mening? Elisabeth, du forstår det bare ikke. Det er jo den ting. Jeg er jo vildt så længe. Det passer ikke, det der. Det er noget, Lasse har fået ind i hovedet på dig. Og Elisabeth, jeg blev nødt til det. Det passer ikke. Det ved du godt. Sig mig, hvad fanden laver du egentlig her? Lasse, kan du ikke lige give os et øjeblik? Ej, det er fandme bare løgn. Du får sgu ikke kolde fødder, bare fordi hun kommer andet, Stine. Nej. Jeg troede, I to havde sagt farvel hjemmefra. Og det var dårligt planlagt, mand. Vi er lige på vej ud i vildmarken. Kan du ikke se det, Elisabeth? Vildmarken? I er på vej direkte ud i døden. Er du godt klar over det, Rune? I kan dø derude. Det er slet ikke for sjov. Ja. Prøv nu lige at høre. I min familie har vi altid tjent vores land. Det er det 6. gang, hvor jeg står på banegården på vej til Afghanistan. Jeg er ikke død, men... Vi kommer nu, Rune.
fandme til at tage det sammen, Sofie. Jeg bliver nødt til at prøve, hvis vi skal overleve det her. Ja, så gør hvad jeg siger. Jeg skal nok skaffe en ordentlig mad. Du skal ikke selv prøve at stjæle, for du kan ikke finde ud af det. Du er så irriterende. Du tror, du er meget bedre end alle os andre. Men ved du hvad, Aske? Du har aldrig fået dig en måltid. Du ved ikke engang, hvad det består af. Ja, undskyld, hvis det ikke godt nok til lille prinsesse. Den lille prinsesse har faktisk haft det bedre. Jeg savner dig. Hvor blev du af? De spørger alle sammen, hvor du tog hen, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem. Nogle af dem siger, at du sidder dernede. Nede på banegårdens grå beton. Og du har pundet selv uden om det. Så det kan jeg hjemmefra uden at sige det til nogen af os. Men du bruger for faste rammer. Det er altid dig, der har været på blodsolen. Syge har altid gjort lige, hvad der passer. Faste rammer. Faste rammer? Er du overhovedet bekymret? Jeg er træt af ventet. Et år. Et år har hun været væk, og folk spørger stadig ikke, hvor er Sui? Det er ved at blive pinligt. Sui, kom nu bare hjem. Sui. Undskyld. Jeg skal være færdig, at vi er gode på tisdag. I tak. Sui Sui banegårdens grå beton. Sui Sui toget på den grå perron. Så som et stjerneskud. Sui Sui, tasken i kopien snæv. Sui Sui, uden en retur. Yeah.
Var det godt at se dig. Tak, lige meget. Nu kommer toget nok også snart. Ja, ja, det er det faktisk. Jeg købte den lige i går, jeg er også utrolig glad for den. Men hold da op, din kjole, den sidder da også vildt godt. Det er lige snittet til dig. Tak, synes du? Jeg er også super glad for den. Den er godt nok lidt gammel. Jeg købte den i sidste uge, men jeg tænkte nok, det går lige i dag. Ja, nu skal vi også ud og shoppe og have en masse nyt tøj, altså vi skal bruge så mange penge. Vi bruger så mange penge, det bliver så fedt. Ja. Tænk på, om du også sådan havde... Læg mærke til noget andet nyt. Ja, ej, så kan du lade mærke til det. Fik det også lige gjort i går, altså. Jeg er vildt glad for det. Men, oh my god, dine sko. De nye er de ikke. Tak. Jo, tak, du lægger mærke til det. Jeg er så glad for dem. Jeg kan slet ikke tage dem af. Ej. Men prøv at se ham, der sidder derovre. Hvordan kan han gøre det? Jamen, jeg ved det ikke. Så det også Isabella hen i skole i dag. Altså, jeg siger bare, iu! Jeg ved det godt, ja. Pige på briller. Så sætter hun sammen med frit tøj. Det har bare sådan lyst til at bare gå over og flå hendes tøj. Altså, jeg ville lige gå ud på toilet og ørle. Det var frygteligt. Så, nu har de ikke mere at snakke om. Nu sidder det i situationen igen. Ja, fordi nu har de nemlig snakket om alt, hvad der er værd at snakke om. Om tøj, om penge, om andres fejl. Og så er det, vi får den pinlige tavshed. Ja, den pinlige tavshed. Hvad vi sikkert kommer til at se nu, er en fortsat række af tomme og overfladiske sætninger. Det viser, at de her to piger egentlig overhovedet ikke kender hinanden. En klog mand sagde engang, at gode venner kan snakke om alting. Men bedste venner kan snakke om ingenting. Pinlige tavshed. Så, hvordan går det med Jakob? Med Jakob? Ja, du ved, fyren festen sidste weekend, han virkede da vildt sød. Så er hun lige. Jeg kan også godt forstå det. Man kan jo ikke have en kæreste, men det kan jo lade at se på. Min hund? Altså, den døde jo sådan set for et år siden. Gjorde mig da også lidt ked af det, men... Det er også rigtigt nok. Thank you.
Vi var engang så tæt. Eller var vi så egentlig nogensinde det? To piger på samme alder fra samme by, som altid er sammen. Vi sidder og vi ser på folk. Vi beslutter, hvem der er noget, og hvem der ikke er noget, ud fra hvad vi ser. Og selv der står vi og viser alt det, vi gerne vil vise, så dem, der ser os, ved, hvad vi er. Men ser vi så egentlig nogensinde hinanden, eller er det bare en rutine? I ved, jeg ser godt ud, du ser godt ud. Kys, kys. Er vi bare to fremmede, som står og fortæller hinanden det, fordi jamen, vi har ikke brug for at høre andet. Måske har vi ikke brug for at vide andet om hinanden og om os selv. Men er der så overhovedet andet? Hvad nu, hvis vi bare er sådan to tomme skaller, der kredser om de samme ting, men som aldrig rigtig rører hinanden, som de der fremmede, der går forbi os hver dag? Vi kan sige nok så meget om dem. De vil altid være fremmede. Vi var engang så tæt. Eller var vi ikke nogensinde det? Måske vi bare to fremmede, som ønsker at føle, at vi er noget, fordi jamen, vi siger, at vi er noget, når vi er sammen, men det er måske i virkeligheden, fordi vi ikke har andet. Uden hinanden og uden os. Hvem var det? Nej, okay. Men jeg kan jo sådan til at tænke på noget. Føler du aldrig, at der sådan mangler et eller andet? Mangler du? Vi har det ene. Ej. Prøv lige at se den her kjole. Er det ikke lige mig? Jamen, som om det hele måske bare nogle gange er uden indhold. Ej, prøv lige se det her billede. Det er lige det sted, jeg vil bo. Prøv at tænk, jeg bor i et stort, hvidt hus. I det store hav. Måske er et stort, grønt skov. Lige der, jeg vil bo. Jamen altså, jeg føler måske nogle gange, at vi var tomme. Hold nu op med det brøvl. Jamen, som om vi måske ikke rigtig, du ved, kender hinanden. Har du det aldrig sådan? Prøv her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har lyst til at komme til. Vi må gøre det alligevel. Thank you.
Vi skilles på. Vi skulle aldrig have været ind sammen. Men jeg kan ikke bare lukke øjnene for din måde at håndtere sådan et valg på. Du tog en drastisk beslutning og forlod mig. Fordi du ikke længere kunne se en mening i dit liv. Men meningen med livet, er den ikke bare det, vi selv gør den til? Hvorfor skal du til Afghanistan og søge efter det? Jeg blev så vred, så såret. Og det er jeg stadigvæk, for jeg kan ikke bare glemme det, Rune. Men jeg savner dig. Og jeg ønsker, du aldrig var taget afsted. Elisabeth. Kære Elisabeth, du må ikke om, hvordan det er nu.
alt jeg troede ville give mening, virker fuldstændig meningsforstyrret. Dagen går og går, selvom det sker en hel masse hele tiden, så sker der bare ingenting. Når det bliver mørkt, og hele verden bliver stille, så kan jeg stadig høre skuddene og råbene og børnene, der græder. Så kan jeg høre alle de lille taget. De andre griner over latterlige ting, over livet af en mand uden tøj på, over overfladiske jokes, der ikke er noget, du endte. Man bliver nødt til det, har jeg lært. Man bliver bare nødt til det. Jeg ved godt, jeg sover dig, men hver dag, der går hun, fortryder jeg det her. Jeg tror, jeg havde brug for at komme helt ud til grænser, og livet bare hænger i en tynd tråd. Jeg havde brug for noget, der ingen mening gav, så min egen mening kunne ses. Kærligst. Kære Rune, hvad kan få folk til at søge noget så grufuldt som noget, der ikke giver mening? Bare for at tydeliggøre sit eget livs mening. Du er sikkert ikke den første, der har gjort det. Søgt efter mening. Og hvis det var det, der skulle til for, at du kunne få styr på dit liv, så ville jeg støtte dig, at du gjorde det. Men jeg tror altid, at jeg ville have svært ved at forstå. Forstå, hvorfor mening er en ting, der skal ledes efter. Der er jo ikke nogen, der finder den alligevel, når de er så modigt tager ud i verden for at finde den. Alle ender de samme sted, de kom fra, bare med en ny holdning til det hele. De ender alle sammen med den samme konklusion. Meningen, den er der, hvor du forlod den. Kom snart hjem. Elisabeth. Kære Rune, jeg har ikke hørt fra dig. Har du travlt? Du er sikkert meget træt, og du har det ikke så nemt. Og du skriver sikkert også snart hjem igen. Jeg savner dig bare så. Skuffelsen den bliver værre og værre, for hver gang jeg kigger i postkassen, så er den bare tom. Skriv snart hjem. Kom snart hjem. Jeg vil bare skrive det her brev for at fortælle dig, at jeg elsker dig. Elisabeth.
Hej Ebbe. Jeg har læst din datingprofil, og jeg synes, du lyder som en helt vildt sød person. Jeg er en frisk, ung mand midt i 20'erne, og du længe har søgt kærlighed, men endnu ikke haft held. Jeg er nok den mere tilbageholdende type, og af denne grund kan jeg stå interesse i din profil. Men du virker meget venlig og helt nede på jorden, og du får nærmere at spille på noget, som måske der kan jeg kende dig mere. Hvordan må han se ud? Måske er han blevet syg. Ellers så er han bare forsinket. Og jeg tog chancen mod noget helt nyt. Men det er naturligt for mig. Og hver gang jeg gør noget spontant, så kører jeg i ring. Er det mig, der er problemet? Hvorfor har jeg ikke fundet nogen? Hvad har jeg gjort forkert? Nu er det rigtige sted, jeg sidder. Hvorfor kommer han ikke? Måske lige kan igen. Jeg har brug for forandring, og nogen må hjælpe mig, for jeg kan ikke selv. Jeg prøver at tage chancer, men hver gang jeg så meget som overvejer det, så spænder jeg ben for mig selv. Og jeg satsede alt. Men ikke satte på mig. Alle de år. Alle de mænd. Det har ikke nyttet noget. Jeg har brug for nogen, der holder mig op. For ellers så falder jeg bare. Sidder der nogen der? Ja, den er optaget. Nå, ja, okay. Det er Oliver. Hej skat, det er fordi gæsterne de kommer klokken 5, så jeg behøver blive på intensivt med børnehaven. Og så lige til kagen med forbæren på vej hjem. Kagen? Hvad? Ja, det er Cecilias fødselsdag. Sig nu, du har glemt det, Oliver. Nej, selvfølgelig har jeg glemt det. Hvorfor tror du det? Altså, ja. Det kan godt være, at denne gæst, når de kommer. Okay, super. Hej. Hej. Det er Oliver. Oliver, ved du hvad, jeg har en kæmpe mulighed til dig. Okay. Jeg starter en ny workshop i dag, og de leder efter folk med ledeevner. Ja. Jeg tænker på dig, fordi jeg stoler på dig, og jeg ved, at du kan klare det. Nå, okay. Hvis du møder op kl. 14 i dag og er engageret, så kan det være, der venter en lille bonus til dig. Nå. Og ved du hvad, det kan være, den bonus ikke er så lille endda. Jamen tak. Ja. Klokken 14, det tror jeg faktisk godt, jeg kan nå. Det er i orden, Oliver. Tak skal du have. Hej. Hej. Du er så fucking god, Oliver. Det er Oliver. Hej, Oliver. Tante Ulla. Ja, det er nemlig Tante Ulla. Og ved du hvad, jeg slår op i min kalender i dag, Oliver. Og ved du hvad, jeg så? Det er Cecilias fødselsdag i dag. Ja. Og jeg glæder mig sådan til at komme i aften. Du ved, jeg har jo været så stille derhjemme siden at... Sådan at Anton døde. Ja, han var jo sådan en dejlig kat, og den pels, han havde, altså. Men du ved, bændelorm. Ja, det er forfærdelig sygdom. Du kender godt bændelorm. Jo, de der jo, tak. Ja, jeg ved godt, hvad bændelorm er. Altså, grunden til, at jeg ikke ringede, Oliver, det var for at høre, om du ikke ville gøre mig en tjeneste.
Du ved, bilen er puttet sammen. Den gamle Opel, du ved, det er noget værre bras. Så jeg vil høre, om du ikke kan køre mig derhjem til jer ved 5-tiden. Ved 5-tiden. Ja, kom nu, Oliver. Ja, det kan jeg godt. Tak skal du have, Oliver. Du er simpelthen fantastisk. Ja. Du bliver nødt til at høre noget andet fantastisk. Jeg oplevede her i går. Det gør jeg så. Hun gunner, og så Oda. Vi ses. Hun kom, hej. Og så... Ja? Oliver, man. Det er Sonny. Hej, Sonny. Lang tid siden. Ja, det er det. Ved du hvad, jeg har tænkt, skal vi ikke ind og drikke nogle øller i aften? Jo. Hvorfor ikke? Jamen, altså hvis du snakker med Tim og Babyface, så... jo. Så kunne det bare være os fire i byen i aften. Jo, helt klart. Det er jo fredag aften. Netop. Altså, hvis du snakker med dem, så ja, så tager jeg noget vin med. Det lyder godt, Oliver. Hvornår skal jeg hente dig? Det ved jeg sgu ikke. Klokken 5 eller sådan. Det var fint, da. Det lyder godt. Vi kan tage hjem til Babyface. Hans kone er ikke hjemme, så vi kan invitere nogle kællinger. Ja. Ved du hvad, Oliver? Du skal være diskret. Du skal være meget diskret. Ja, ja. Sonny, slap af, ikke? Du ved godt, hvad kællingerne kalder mig. Diskret og konkret. Jeg vidste, jeg kunne rette med. Yes. Og forresten, så kan jeg godt tænke mig, at du prøver at snakke med Pernille igen. Jo. Det var faktisk ret godt tænke mig at se. Det skal jeg nok gøre, Lever. Vi ses i aften. Ja. Ja! Hej, Oliver. Kan du høre, hvem det er? Marie? Ja. Jeg savner dig sådan, Oliver. Vil du høre, om du har nogle planer for i aften? Planer? Nej. Det er sgu ikke det store. Det er fordi, Sonny han er ikke hjemme, og så vil jeg høre, om du kunne komme forbi. Jo. Så vil jeg komme med overraskelse til dig. Jamen, det kan jeg godt. Vil klokken 5 passe dig fint? Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt, Oliver. Så glæder jeg mig til at se dig. Jeg glæder mig til at se dig. Venter på dig. Ja, klar. Hej. Marie. Yeah.
I know some time alone, what that can love me, that I know I am in. I got it. When I get my glass here, kom endnu, så kommer man sgu nok heller ikke. Og forresten, sådan en smuk ung pige som dig. Hvad laver hun her? Og venter du på at blive reddet, eller hvad? Jeg venter ikke på at blive reddet. Okay. Jeg venter på noget nyt. Måske skal du bare finde ud af, hvad du virkelig har brug for. Ja. Måske kan du klare det uden. Kender I det at være fanget i en kasse af usynlige lænker? Tankerne spundet ind i tåger, der bliver tættere hver andet øjeblik. Det regner. Usynlige lænker. En kasse? Hvad? Sidder du ikke altid, eller hvad? Jeg sidder her. Jeg er nødt til det. Ah ja, okay. Ja ja. Du er nødt til at sidde på en bænk. Fint nok. Ja. Vi kunne godt tage hjem til dig og drikke en kop kaffe. Og ja. Det tror jeg faktisk godt, jeg kan nå. Nej. Overhovedet ikke. Jamen, så bliver det bare dig, der skal redde mig. Jeg må sidde her tilbage igen. Jeg synes, du skal til hjem. Jeg sidder og venter på dig. Så tager jeg hjem. Og finder ud af, hvad der er, jeg virkelig venter på. Thank you.
Jeg vil hjem. Jeg kan bare ikke blive ved med at leve sådan her, Aske. Jeg kan ikke blive ved med at sove på grå beton. Det forstår jeg ikke, hvor du siger sådan. Vi har boet over et år, og du har aldrig sagt noget. Men nu siger jeg noget. Har vi det godt her, Sui? Jeg kan bare ikke leve sådan her længere. For det andet elsker du også stofferne højere, end du elsker mig. Det ved du godt, det ikke er sådan. Det er jo ikke noget med dem at gøre. Det har det jo. Ikke stop på noget, jeg vil. Det er lige præcis det, du ikke kan. Det har været dit liv altid, du kan ikke stoppe lige pludselig. Sui, jeg elsker dig. Jeg kan bare ikke leve sådan her længere. Jeg bliver nødt til at tage hjem. Fanden har du også at tage hjem, så du er ved væk i over et år. Din familie har lavet et nyt liv, du er ikke en del af det. Du har et liv her med mig, Sui. Du kan jo kalde det et liv. Du kan jo ikke have dit liv og bo på den her fucking banegård hver eneste dag, Aske. Det er fandme også lige meget. Men du kan jo tage med mig hjem. Nej, Sui. Det er ikke mit liv. Det har aldrig været. Det bliver det aldrig. Det er bare for sent for mig. Okay, jeg bliver. Men det bliver det med mig. Ja, men kun på en betingelse. Hvad som helst, Sui. Aldrig mere stoffer. Vi skal have et normalt liv nu. Selvfølgelig ikke. Jeg lover aldrig mere stoffer. Det er fuldkommen ikke været med dem fra nu af. Okay. Aldrig igen. Men Sui, så gør vi den her sidste gang. Nej, Aske, nej. Sui, altså, Aske. For at gøre det med en sang om, vi aldrig skal gøre det igen. Du forklarer dig selv, og får det ud af hovedet. Smukkeste jeg nu har set. Du er det bedste der for mig er sket. For mig er sket. Thank you.
Ja, vi skal ud af hus og bil. Og vi skal have børn, Aske. Vi skal have børn. Og måske skal vi bo på sådan en gård. På sådan en ude det fri, væk fra alt. Ja, bare også. Mm. Og vi skal ud og prøve en helt masse nye ting. Ja, masse nye bare. Ingen stoffer, ingen grå beton, ingen mennesker over os eller under os. Vi skal ud og prøve en helt masse nye stoffer. Hvad? Det forstår jeg ikke. Vi kan jo ikke undvære det, Aske. Det er jo nu, vi skal ud og leve det. Det farlige liv. Det er jo nu, vi skal ud og flygte fra politiet. Det er jo nu, vi skal ud og finde en balance. Det er jo som at gå på line. Vi skal bare den vej. Vi skal finde vores egen vej. Vi skal få lyset. Vi skal være. Hvor sidder du stadig? Det er så lang tid siden nu. Hvorfor har du ikke kommet videre? Jamen, det var min skyld. Jeg er nødt til det. Men det ændrer jo ikke på noget, du sidder her nu. Sket er sket. Jamen, jeg var der jo. Jeg skulle have gjort noget. Før dig, der var der ingen indhold i mit liv. Alt blev tomt. Men du er den eneste, der hjælper mig. Du er den eneste ene, vi var, som skabte for hinanden. Vi er uadskillige. Eller det troede jeg. Jeg har jo ikke noget at gøre nu. Det er forbi. Du har levet alt for lang tid i smerte. Du må ikke lade din fortid spolere din fremtid. Du bliver nødt til at hjælpe os. Du bliver nødt til at komme videre. Thank you.
Undskyld. Undskyld, må min kone sidde her? Ja. Det må hun. Jeg skal alligevel også til at videre. Så går